kunne jeg dufte herhen? Ud og spritte af? Må jeg gå nu? Må jeg gå nu? Hvad skal du? Bare over en læsesal. Så går du derhen? Afstand! Hurtigere! Unge! Er det en flødebolle? Ja. Må jeg få den lige hurtigt? Nej, jeg er ligesom du, og jeg har betalt for den. Lad mig fortælle dig en ting eller to om mig. Jeg elsker flødeboller. Vil du stadig have den? Jo, det kan være, hun er smitter jo ikke. Giv mig lige vaccine, hvor jeg kan tjene millioner. Må jeg sige det til nogen? Nej. Ham der har fået corona, han har en vaccine, han vil tjene millioner. Oh.
han laver, er det en Og det var videoen til i dag. Husk at subscribe og like. Og så klokken til. Hej alle sammen, og velkommen til den her video i dag. Og i dag så skal vi egentlig lave sådan en salat af æbler og gulerod. Ja, jamen så har vi egentlig vores æble og gulerod og skærbrød. Så nu skal vi egentlig bare tage i gang. Så for helvede, Bob! For satan! Prøv nu at blive deporteret, altså! Nej, undskyld. For helvede. Nå. Men siden at Bob har skåret æblet allerede, så vil vi gå hen til vores smukke gulerod. Så egentlig... For helvede, Bob! For helvede, Bob! Altså, hvad fanden er der galt med dig? Altså, du er fyret! Fint! Vi ses i næste video, hvor vi bruger en agurk i stedet for et æble. Fordi Bob kan ikke finde noget af en fucking skid. Vi ses!
Der var engang et sted, man kunne have helt for sig selv. Det er dejligt at få lidt fred og læse lidt sport måske. Men det... Hvor man kunne få bare 5 minutter i fred og ro. Hallo. Du var derinde i 100 år. Åh, jeg skal tisse. Jeg skal lade nummer 2. Men sådan er det ikke mere. Vent lige, altså jeg kommer om 5 minutter, altså. Nu er det dødsens alvorligt. Oh my god! Jeg har fået 100.000 følgere på TikTok! Det ser jeg lave til 100.000 special! Hvad er det? Hvis du engang troede, at det største problem var at købe toilettet, så skal du tro om igen. Først dit liv er på spil, kan du ikke længere stå. Hvordan har vi det? Dårligt. Hvad fanden har du gået i det? Affaldsmand. Er du syg i hovedet? Jeg dør nu! Hvis der er en af os, der skal dø, så skal det være dig! Der var engang, hvor det værste ville lege og skulle bare skide i skoven. Nu savner du det næsten. Skat, du bliver nødt til at drikke noget. Du har ikke drukket noget i 2 døgn. Men jeg vil ikke dø. Det er jo bare en historie, de fortæller. Det er ikke virkelig. Fuck dig, far. Næste sommer kommer den i biografen. Dødens toilet. Jeg vil aldrig glemme dig, skat. Hej, Pia. Hej. Nu skal I høre. I er blevet gammel nok til at få jeres egen mobiltelefon. Problemet er, at vi er rigtig, rigtig fattige, så vi har kun råd til en. Så den må I dele. Så det er vigtigt, at I passer rigtig, rigtig godt på den. Værsgo. Tak. Vi skal nok passe rigtig, rigtig godt på den. Ej, som om, altså, der er aldrig nogen mobiltelefoner, der går i stykker. Nej, det er jeg altså rimelig sikker på, men lad os ikke skænde sådan det. Lad os hygge. Du kan jo hente computeren. Sætter på telefonen. Den er ikke smadret nu. Ej, det var da også dumt at sætte den der. Du kan da se dig for, hvor du sidder der. Ej, du kan jo være ligeglad der. Du er ikke særlig populær, der er ingen, der ringer til dig. Ej, det... Kan du tilgive mig? Ja, okay. Okay, hvis du hælder popcorn, så hælder jeg sodavand her. Ja. Nu skal vi rigtig hyldes. Hvor er nu kælderen i salt? Skal vi ikke skåle fast? Ja. Men jeg tror lige, der er noget lidt popcorn i sofaen helt bagerst. Ej, du ved, at mor ikke kan lide, når der er popcorn i sofaen. Det... Nå, jeg tror bare, det var, noget, jeg så. Skal vi gøre det skåle nu? Ja, okay. Ha, jeg er forgiftet. Vidste du godt, at Australien faktisk...
så skal I ikke finde. Nej, ja. Men det går pænt fint faktisk heller. Ja, det er meget, meget interessant. Mm. Det er min! Nice. Ej, jeg vil gerne have den. Nej! Jo. Du er bange for det. Hvor lang tid har jeg været på? Jeg har aldrig været på, men hvis jeg var, ville jeg ikke kunne overskue det sammen med den ægle mand. Okay. Men hvis problemet er giflen, vil det ikke være meget nemmere bare at... Hej! Det er tikke. Tror jeg ikke. Ja. Vaniljeboller. Hvordan skal man beskrive det? Min mormor, hun var født døv. Men efter hun smagte vaniljeboller, så var hun ikke døv længere. Min farfar, han kunne ikke se noget. Men efter dem her, så kunne han sgu godt se. Jeg blev lavet vaniljeboller! Min lille bolle eksploderer. Giv mig mine bolsjer, eller jeg skyder dig. Aldrig! Jeg er lækker sulten. Den er rigtig sund. Kan I ikke gøre lidt hurtigt? Jeg vil gerne have mine bolsjer. Hej og velkommen til Oscar-uddelingen 2022. I dag så skal vi uddele denne Oscar til nogle meget... Hold nu kæft og kom til sig! Okay, I kan bare tage den. Det er så meget, de skal have den, hvad den hedder. Jeg redigerede hele filmen, og jeg var ude til alle lokationer til hele filmen. Det var mig, der castede dem alle. Det er tydeligvis mig, fordi jeg laver den bedste butter chicken. Og det er også tydeligvis mig, fordi at jeg lavede den bedste spaghetti med kødsauce den dag, jeg castede skuespillerne.
Det er tydeligvis mig, fordi jeg har den bedreste bil. En Volkswagen. Ja, det er tydeligt, at jeg har den bedreste nu her. På live TV, okay? Imens har vi lige nogle reklamer bare lige. Ej, for helvede, hej mor! Hej, og velkommen til Tandes Tandpasta. I dag så har vi nemlig opfundet noget meget, meget, meget vigtigt i hele verden. Faktisk en ny slags tandpasta, som er meget, meget stor. Og i dag skal vi sige hej til Dr. Urango. Hej, Dr. Urango. Hvad har du at sige om tandpasta? Jeg har studeret om tandpasta i snart 20 år, og jeg har fået meget lidt ud af det. Det eneste, jeg faktisk ved, det er, at tandpasta er meget effektiv for tænderne. Og jeg har udviklet en ny, som gør noget helt nyt ved tænderne. Fordi det består nemlig af pæverlort, som gør mig meget mere beskidte. Hvad så, Artie? Det var ikke lige meningen, du skulle sige det, dog. Du skal jo kraftfandme ikke sige sådan noget til mig. Jeg bliver faktisk ret ked af det. Jeg gider ikke det her fucking tandpasta. Jeg tror, vi stopper eksamen. Altså, lad nu være, det er stadig min! Det er min, for helvede! Lad nu være, lad nu være! Prøv ikke ringe med hende! Det er faktisk fint. I kommer på 126. plads, så den tager jeg. Hvad? Nej, det mener du. Nej! Bye-bye! Nej, det er min. Kom nu, du ved godt, du vil ikke os. Altså, nej, det er din. Du har været mig. Kom nu. Du har fortjent det, okay? Nej, prøv at du tager den. Det Kan du huske os, hva'? Ja, kan du huske os? Lad være med at gentage jer. Nå, okay. Du ved, hvad jeg skal gøre. Det kan du tro, jeg gør. Ja. Lad være med at stride i råd. Du kan ikke gøre noget mod os. Kom nu. Værsgo, drenge. Men jeg har næsten ikke gjort det noget. Bortset fra, at jeg næsten er slået ihjel. Men det tæller ikke. Der er næsten ikke sket noget. Det er fordi, at du hører min arm af. Og det er fordi, at du tog mit ene brilleglas ud. Og jeg har fået mit ben halvt smadret, mand. Af den fucking bombe. Fem ikke i orden. Så ses. Teamwork. Tjener, vi skal have to øl. Altså, jeg er ikke en tjener, jeg er en bartender, men det får jeg selv alligevel. Hun er altså en tjener. Skål. Skål. Ved du hvad? Du er min bedste ven. Nej, du er min bedste ven. Tjener. Et til runde. Jeg synes, jeg har sagt, at jeg ikke tjener. Ja, siger det. Ved du hvad? Du er sådan en rigtig guttermand. Sådan en, man kan stole på. Nej, du er en guttermand. Du er for fed. Ja, det er jeg lidt. Tjener. Et til runde. Cola, det er for pattebørn. Ja, vi skulle ikke børn. Der er sgu kun én måde at gøre det, hvor vi skal slås. Ja! Yeah.
tæde det her liv. Hvad foregår der her? Det slår mig lige sidste uge. Der står der en lille klasse der. Ja, men det er jo pænt irriterende, så jeg har lyst til at være lidt. Nice. Jeg ville ellers have haft noget cola. Hvad er den forfra? Tillykke med sejren. I kan godt huske, hvad jeg lovede. Hvis I kunne slå mig, så var der slik, så I får et stykke hver. Uha, det lyder ikke så godt. Der er kun et stykke tilbage. Der er én guldkar med. Hvem er jeg fortjener den mest? Mig! Hvem fortjener den allermest? Altså, jeg vandt jo, så jeg fortjener jo. Men jeg fortjener den, fordi jeg er mig. Det lyder bare dumt. Men jeg har aldrig smagt en guldkar med før. Men vil du se den der taske? Når den her, når den fandt jeg på gaden, og så troede jeg, at den var godt. Ej, det der, det er for barnligt. Hvis det er sådan, I vil have den, så må I sgu kæmpe om. Så vi optager nogle scener med os selv, og så skal eleverne prøve at klippe den sammen til den bedst mulige film. Ja, længere end ikke, tænker jeg. Og så vi kunne gøre det ligesom som Ringens Herre, og lave sådan noget med orker og troldmænd og sådan noget. Altså prøv at, hvis vi skal lave ligesom en stor film, så skal det altså være Star Wars. Der er Jedis, Aliens, Dødstjerner, ikke? Det er fedt. Ej, Star Wars, det er for den der, der er ikke engang noget magi med. Desuden har Ringens Herre også det der kæmpe episke slag. Star Wars har lyssværd. Okay, altså, det var bare film. Ja, det var ret. Ringens Herre har Gandalf. Baby Yoda. Hvis du skyder det så dårligt som en stormtrooper, så er jeg ikke noget at være bange for. Ja, det mindste kan jeg da se over bordet, din hobbit. De er slet ikke så små i virkeligheden. Det blev løst med Force Perspective og klippeteknik. Ja, nu er det en ny ting. 25 år tidligere, der brugte Star Wars kartofler som misover.
fint, I holder et vigtigt møde her, men kunne I lige prøve at dæmpe jer en lille smule? Tak for det. Okay. Det her, det kommer der ikke noget godt ud af. Hvad med, at vi tæller ned for 3, og så siger vi begge til et nyt forslag? Fint. 3, 2, 1, Harry Potter! Okay. Det er nok til. Harry Potter, det er den med Katniss Everdeen, ikke? Hey, nu må det være nok. Jeg gider ikke mere. Jeg er så træt af at høre på jer. I kan ikke engang 180 graders regel endnu. Okay, prøv at inden I går hjem i dag, så tror jeg lige på den her og smage lidt på. Kan I lige løse den sammen? Tak. Det der, det er pissestrengt. Han er verdens værste vikar. Han kan ikke bare gøre det der mod os. Og sige, vi ikke kan 180 graders regel. Jeg kan den i min søvn. Jeg kan den med bind for øjnene. Jeg kan den meget bedre, end du kan. Det tror jeg ikke på. Bevis det. Okay, det betyder, at hvis kameraet står der, må man ikke bare putte det derover. Nej, det betyder, at man må putte den hele vejen rundt. Okay, prøv at høre. Det kan godt være, at I går til 180 graders reglen, men nu skal jeg lige vise jer, hvordan I overlever. Sushi! Nej! Ej, det skal du ikke være ked af. Sushi alligevel er rigtig klam. Nej, det er ej. Sushi er noget af det lækreste i verden. Det er jo bare en klam rå fisk med slim på. Men bomben! Hvad? Nu ringer jeg. For du skal ikke dø uden at have smagt sushi. Hej, kan vi stille noget sushi? Ej, hvor klamt. Er der nogen, der har bestilt pizza? Jeg skal have sushi, ikke pizza. Er det der en bombe? Ja, og vi kommer alle sammen til at dø. Har jeg ikke bare overvejet at flytte den et andet sted hen? Han er jo genial. Han kunne være professor. Ja, professor Pepperoni. Ej, kan vi gå til trappen? Jeg gider altså ikke bruge elevator. Det er altså ikke særlig farligt, at alle kan tage en elevator. Nej, men jeg gider altså ikke, okay? Ej, kom nu. Det skal nok gå. Vi er her for dig. Ej, kan du også gøre det? Jeg skal nok bevise det for dig. Det er ikke farligt. Hvad er det? Jeg skal i hvert fald ikke have den. Shit. Faktisk lige på toilettet, så er du klart mere fra. Hvad skal jeg nu gøre? Jeg ved, hvad jeg skal. Jeg må stille den her, ligesom en god gamle far på Æsen. Og så går vi tre skridt tilbage. Og så
Hvad er det? Den blinker endda. Vi teste. Alfred, hent din gun. Ja. Bomb has been defused. Ja, det tror jeg ikke. Lad os gå på bar. Ja. Nogen fadede mig. Demonteret. Det tror jeg ikke. Jeg har lige fået en ny app. Nu skal I se. Tulu.